Ja, vi står faktisk her i drivhuset på Carlsberg Forskningscenter, og her arbejder vi med udvikling af nogle nye typer af maltbyg. Og det er jo sådan, at de fleste forbrugere tænker måske ikke helt på, hvor meget vand og hvor mange ressourcer, der egentlig bliver brugt, når man brygger en øl. For at producere 1 liter øl, så bliver der faktisk brugt 3 liter vand. Og jeg vil sige, at i dag bruger vi mange ressourcer fortsat på at forbedre processen, så vi kan nedbringe den vandmængde, der skal bruges for at producere øl. Så vi har indtil flere tiltag procesmæssigt, men også i vores malterier jo selvfølgelig, hvor vi prøver at nedbringe vandforbruget markant i fremtiden. Et af de store områder, vi har arbejdet med herinde for de sidste år, er et ret stort og bredt forskningsprojekt, som har med klimatolerance eller tørketolerance og varmetolerance at gøre. Og det er faktisk nye egenskaber, som vi prøver at bygge ind i maltbyggen, hvor vi igennem traditionel forædling identificerer linjer, som er meget mere tørke- og varmetolerante. Og det gør vi faktisk ved at teste dem på mange forskellige lokaliteter rundt omkring i verden, blandt andet Australien og i Rusland og den type af steder, hvor man naturligt har meget ekstreme vejrforhold tit. Rusland er jo faktisk et af vores helt store områder i Carlsberggruppen, og vi arbejder meget sammen med Baltika, som vores store bryggerigruppe hedder derovre. Og der implementerer vi blandt andet den type af nye maltbygsorter, som vi udvikler her på Carlsberg. Men samtidig har vi også en meget tæt dialog med vores malterier og bryggerier derovre, og især på malterierne har vi faktisk fået implementeret mange af de her vandbesparende tiltag, hvor man kan reducere vandforbruget, genindvinde vandet og rense det, og så bruge det endnu en gang i maltningsprocessen. Og det er nogle ret store tiltag, vi har, og der har vi virkelig vist, at vi kan have en stor vandbesparelse generelt set. Som gruppe ser vi det faktisk som nogle af de store tiltag, vi bør være meget involveret i, sammen med lokale landmænd, sammen med lokale bryggerier. I det hele taget at være med til at skabe værdi og samtidig producere godt øl, men også gøre det på en meget bæredygtig og kosteffektiv måde, så at vi ikke belaster miljøet for meget. Og der er mange nye initiativer på vej, som vi sikkert vil høre om i fremtiden.